Hej og goddag til Sanders nye blog, som der nu hedder Sanders Spiller. Yeah. Okay, i dag skal jeg spille lidt Call of Duty Ghost, og som I kan se, så er jeg i level 13, og beklagen til hedder What the Fuck, og jeg hedder Sander 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 12. Så 3, funky. På den her knap. Så går vi lige op og trykker. Standard, Team Deathmatch. Den. Jeg er allerede i gang. Undskyld fisen. Ja, der ligger min hund. Kan man se noget? Nej. Fuck. Jeg må se sådan her. Jeg skal lige finde et sted, hvor min telefon kan stå. Det var sgu i orden, du. Dumme telefon. Hvorfor fanden? I må leve med det. Hvor fanden er min joystick der? Okay, som I kan se, så er det 5 minutter. Og så er det bare spillet. Legetøj. Der må stå en ting. Hvor jeg vil tjekke. Ja. Fuck. Der må se noget. Gå lige her og kigge over. Okay, der er nogen der. Hvor er en kæde bjørn, ha? Fucking hund. Fuck. Prøv at dræbe hunden. Fuck. Okay, der er 3 minutter tilbage. Vi har dræbt 30. Fuck, det er dårligt. Fuck. Nothing. Yes. Autosave. Okay, jeg lander under mine venner, fuck det er bitches. Okay. 2 minutter tilbage. Og de mangler kun 10 kills. 6 op. 6 op. Så mangler jeg ikke mange kills. 6 op. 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 6 op.
Vi mangler ikke så mange kills, så de er vinder. Fuck. Godt. Fuck! Jeg blev så sidste kill, tror jeg. Lad os se, hvem der blev sidste kill. Det var mig, der blev sidste kill. Jeg dræbte 2. Så man kan høre sådan nogen, der snakker nu. Og det var det for i dag. Hej.